den video her, der vil vi kigge lidt på, hvordan vi opretter et spær. Og til at starte med, der går vi ind i Families under New. Under New, der vælger vi den, der hedder Metric Structural Framing Complex Trousers. Så skal vi se, hvor kan man tage hen. Det er jo selvfølgelig herhenne. Den her Metric Structural Framing Complex and Trousers. Trykker åben. Hvorefter vi nu kommer ind i selve familien. Herinde, der vil jeg gerne have, at vi går ind og vælger den i front. Og for en god ordens skyld, så kærer vi vores ref level her. Og så trykker vi på H for at gemme dem midlertidigt. Det næste, jeg gerne vil have, at vi gør, det er, at vi går op under Create. Og så laver vi en referenceplan, eller genvejstasten RP. Og vi laver en referenceplan her. Og vi laver en tilsvarende. Vi gør det samme på modsat side. Og igen, længden har ikke noget at sige. Sådan der. Det næste vi skal have gjort, det er at det her stykke og dette stykke her, det skal være endestykkerne på min spærfod. Og der går jeg op og vælger dimension eller trykker DI. Sådan der. Og det giver jeg et mål, hvorefter jeg trykker equal hernede. Jeg gør det samme ude i de her stykker her. Og de stykker her, det er det, der skal repræsentere min overhang, eller det, som også hedder vores udhæng. Sådan der. Jeg markerer den ene af dem, går op under label og tilføjer en parameter. Så dukker den dialogboks her frem. Den her dialogboks, der har jeg den holdning til, at man kan lige så godt kalde det med de engelske betegnelser, eftersom at det er et engelsk program, og man meget sandsynligt vil komme til at arbejde på tværs af landgrænserne. Så mit udhæng her på denne side her, vil jeg kalde for overhang left. Og man kunne vælge at lave det som en instance eller en type. Vælger jeg en type, så vil alle de venstre sider, de vil få samme længde eller samme udhæng. Og vælger jeg instance, så kan jeg gå ind og redigere det enkelte spær hver for sig. Men jeg vælger, at det skal være type, og derefter trykker jeg OK. Jeg husker at låse den, og gør det samme på modsat side. Markerer den op under label, add parameter, og den kalder jeg for overhang. Right. Og sådan, og igen, det er en type, og jeg trykker OK. Jeg husker at låse den, og som det er med parametre, så er det altid en god idé at teste den løbende. Så jeg går op under Family Types her. Her går jeg, så vi gør den lige lidt mindre. Sådan her. Jeg går ind og siger mit overhang right, det sætter jeg til 200. Trykker apply, hvorefter jeg kan se, at den flytter sig, og jeg gør det samme i modsat side, trykker 200, og trykker apply. Den virker fint. Herefter så kan jeg trykke OK. Det næste, jeg gerne vil have, det er, at jeg vil gerne kunne styre min totalbredde. Så jeg går op igen under Dimensions, eller trykker DI, sætter den til det yderste, og til den yderste der. Derefter så trykker jeg enten Modify eller MD eller Escape to gange, vælger min målsætningslinje og går op under Label og tilføjer en parameter. Parameteren her vil jeg kalde for Bottom Chord Length. Det er igen, det er en type, og jeg vælger at trykke OK til den. Jeg låser parameteren, og igen, jeg går op og tester den og ser, om den virker, som den skal. Prøver at sætte den til 4000 og trykker apply. Hvorefter jeg kan se, at mine to udhæng på hver sin side, de følger med. Herefter trykker jeg OK. Nu har man efterhånden lavet en del på sit kommende spær, og jeg vil anbefale, at man får den gemt. Jeg trykker gem herop en gang, hvorefter at jeg smider den ud på mit skrivebord.
Jeg vælger at kalde den for RIC for Revit Arkitekter F14. Så kalder jeg den for K01 underscore. Jeg kalder den for C07 underscore. Og det er 01, fordi det er det første spær, jeg er i gang med. Og da jeg ikke har en database at søge det efter, så kalder jeg det Fink Cross. Det vil sige, det er et gitterspær. Herefter så trykker jeg Save. Det jeg gerne vil have nu, det er, at jeg vil have et mål eller en referenceplan, hvis man kan sige det, der løber fra det hjørne og så løber op og skærer linjen herop. Jeg gør lige min hjælpelinje her eller referenceplaner lidt længere. Så det jeg gør, jeg går op under Create. Og i stedet for en referenceplan, så vælger jeg nu en referenceline. Referencelinen placerer jeg hernede. Og så sætter jeg den et vilkårligt sted her på den her centerlinje. Og det der skete her, det var, at jeg fik ikke mulighed for at låse den. Og det er fordi, jeg har aktiveret chain. Så hvis jeg lige prøver at slette den nyoprettede referenceline, og igen prøver at oprette en under Create referenceline, og slår chain fra, ned fra det hjørne der, og op til min center, så kan jeg nu låse den fast i forhold til de linjer, der er. Og den er låst fast hertil og hertil. Jeg kan vælge Align, og så trykke på den nederste her, og så stille mig ned på endepunktet, og bruge tabulator, indtil at det her grip punkt det fremkommer, venstreklik og så låse den fast til den linje også. Nu er den låst fast hernede, hertil, og den er låst fast til min centerlinje. Jeg gør det samme på modsat side under Create, reference line, går ned og tager fat her og et tilfældigt sted på min centerline. Jeg låser den, og jeg låser den. Jeg trykker Align, AL, eller går op og finder den under Modify, under Modify herunder, trykker på den linje her, tager endepunktet, tabulator en gang, får grippunktet, venstreklikker og låser den fast. Så kan jeg trykke MD eller Escape eller Modify herop. Det jeg så nu skal, det er at jeg skal have sat en parameter, der ligesom kan styre højden på, eller hældningen på min spærreruder. Så det jeg gør, jeg går op under Annotate, jeg går op under Angular her, vælger min referenceplan her, og op til min referenceline her. Herefter tilføjer jeg en hældning, og det samme gør sig gældende på modsat side. Det næste jeg gør, det er at jeg trykker Escape og markerer den ene, hvorefter jeg skal op og tilføje en parameter. Den parameter her, den kalder jeg for slope. Og igen, det er en type. Jeg trykker OK, og jeg husker at låse den. Det samme gør jeg på modsat side, markerer den, går op under label og tilføjer den nye oprettet parameter, slope. Nu skulle begge siderne gerne passe og stemme overens med hinanden. Og igen, når vi opretter en parameter, så går vi op under family types. Vi går op under vores nyoprettede parameter, slope, og taster 25 og trykker apply. Og som man kan se, så følger begge sider med rigtig godt, så det er fint, og vi trykker OK. Det næste vi skal have lavet nu, det er nogle referenceplans, der skal ligesom inddele vores gitterspær eller vores trykstænger, der ligesom udgør styrken i selve gitterspærskonstruktionen. Det jeg gør, det er at jeg vil have en referenceplan, der kører her, og jeg vil have en referenceplan, der kører her. Så det jeg gør, jeg trykker RP, eller igen, jeg går op under Create, og under Datum, og under referenceplan, og vælger den. Jeg sætter to tilfældige referenceplaner der.
Og jeg gør det samme på modsat side. Der. Og igen, længden er underordnet. Det næste jeg så gør, det er, at den afstand jeg har derfra derude til, det skal svare til 1/4 af totallængden for mit spærfod. Så det jeg gør, jeg går op under annotate, jeg vælger aligned, jeg trykker fra den yderste der til den nyoprettede referenceplan der. Det samme gør jeg herover, jeg gør herfra derover til og sætter den. Den her skal nu have oprettet en parameter, som så styrer afstanden. Og det jeg gør, jeg trykker Escape 2 gange, markerer den, og så går jeg op under Label, og jeg adder parameter. Den parameter her, den skal hedde en fjerdedel bottom chord og OK. Nu har jeg oprettet min parameter herinde, og jeg låser den. Men lige på nuværende tidspunkt, der er der intet, der styrer den parameter her. Jeg gør det samme på modsat side, markerer den og vælger den. Men for at jeg kan få en formel, der styrer det her, så er jeg nødsaget til at gå op i min Family Types. Under Family Types, der har jeg nu den, der hedder Bottom Chord her. Jeg vælger simpelthen at sige Bottom Chord Length divideret med 4. Og igen, det var det forkerte sted, jeg lige tastede det. Det skulle jo selvfølgelig have været herover i formler, sådan der. Hvor efter at den så ændrer sig, når jeg klikker ud i siden. Og bottom chord length, det var vores totallængde på vores bære fod divideret med 4. Det gav en fjerdedel bottom chord. Jeg trykker OK. Hvorefter man kan se, at det ændrer sig herinde. Det næste, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have oprettet bunden for, hvor min trykstange den skal gå til. Og det er en tredjedel. Og der kan man gøre det på to måder. Man kan vælge at oprette en formel, som vi lige gjorde med en tredjedel. Eller man kan vælge at styre det ved at sige, fra det punkt til det punkt til det punkt til det punkt. Det må være en tredjedel. Men inden vi kan gøre det, der skal vi lige have oprettet yderligere to referenceplaner, så vi trykker RP. Og igen, jeg sætter dem fuldstændig vilkårligt. Der er ikke noget fast mål. Sådan, trykker Escape 2 gange. Jeg målsætter herfra til den her, og til den der, og til den der side. Det næste jeg så gør, det er at jeg trykker equal, hvorefter det passer med en tredjedel. Som sagt, jeg kunne også bare have taget et mål herfra derover til og have lavet en formel, der hed en tredjedel bottom chord. Men nu valgte jeg at lave den simple måde her. Det næste jeg så skal have gjort, det er at jeg skal have lavet min trykstænger. Og disse trykstænger, dem vælger jeg ligesom med mit spære hoved at lave via reference lines, da jeg kan låse enderpunkterne til andre linjer. Så jeg går op under Create, under Datum vælger jeg Reference Line, og så klikker jeg på det punkt her, hvor den skærer herop, og jeg trykker den ned til det punkt hernede. Det jeg så gør, det er, at jeg låser den dertil. Jeg trykker Escape 2 gange, og jeg trykker Align, fordi jeg ønsker, at det endepunkt her skal låses fast til den linje. Derfor vælger jeg den linje her, stiller mig for enden af den og trykker tabulator indtil mit blå grippunkt kommer frem. Venstre klikker jeg på den, hvorefter min hængelås fremkommer, og jeg låser den. I det tilfælde her, der siger den, det kan du ikke, fordi den er overconstrained, hvilket betyder, at der allerede på nuværende tidspunkt er den mål, der låser den fast. Jeg vælger igen at gå under Create, under referenceline, og så tager jeg fra det punkt op til det punkt herop. Og igen, den låser sig automatisk fast, fordi den har allerede på nuværende tidspunkt så mange ting, der er forbundet og låst fast, så det bliver den automatisk. Jeg gør det samme over på modsat side, fra det punkt
herned til, hvorefter jeg låser den fast der, og så tager jeg fra det punkt og op til kippen. Sådan der. Escape to gange og Ctrl S for at gemme det en gang. Det jeg så gerne vil have nu, det er at vi lige prøver at teste om vores trykstænger de følger med, når vi ændrer på hældningen af vores spær. Så jeg går op under Family Types. Jeg prøver lige at trykke den lidt til side her og minimere den lidt, så jeg kan se hvad der er jeg laver. Jeg går op under Slope, eventuelt trykker 45 og trykker Apply. Det virkede fint. Igen, jeg prøver at køre spæret ned til 15 grader og trykker Apply, og den følger fint med. Jeg afslutter med at sætte den til 25 grader og så tryk OK. Ctrl S for at gemme den. Nu er jeg sådan set klar til at tilføje den geometri, som skal sidde på mit spær. Og det jeg lige konstaterer nu, det er at vi skal faktisk have slettet vores trykstænger, da vi har glemt at lave en afstand, som styrer vores spærfods højde. Så jeg sletter dem lige en gang. Og det jeg så gør, det er at jeg går ind og laver en referenceplan henover her. Sådan der. Den referenceplan jeg lige oprettet, der skal jeg have sat et mål herfra dertil. Så jeg trykker Escape to gange, trykker DI, sætter et mål herfra derned til, Escape to gange, markerer den, går op og tilføjer en parameter. Den parameter, den skal hedde bottom chord. Og her der kunne man så vælge om det skulle være height eller width. Width, det vil jeg definere som tykkelsen af mit spær. Og i det tilfælde her, der vil jeg så anvende height. Igen, det er en type, og jeg trykker OK. Jeg låser den, og jeg sætter min height under Family Types, under Bottom Chord Height her. Den sætter jeg til 150. Apply, hvorefter jeg kan se, at den virker. For en god ordens skyld, så synes jeg, at vi skal tage vores Bottom Chord Length nu, og sætte den til 6000, så vi har noget mere plads at arbejde med. Apply, og OK. Igen, vi har stadig vores trykstænger. Jeg forlænger lige mine referenceplaner, så jeg har mine skæringspunkter på min referenceline. Sådan der. Jeg vil lige at trække min hældningsmål lidt til side, så de ikke er i vejen. Sådan der. Det næste jeg så gør, det er at jeg går ind under Create, referenceline, og igen fra det punkt ned til det punkt, og jeg låser den fast sådan der. Jeg tager fra det punkt op til kip der. Og igen, jeg behøver ikke at låse den, da den allerede på nuværende tidspunkt er låst med så mange constraints. Jeg tager på modsat side herfra. Og skal vi se om jeg kan ramme den. Der. Og der låser jeg den lige fast sådan der. Og så tager jeg derfra og herop til. Og igen, den skal ikke låses, da den i forvejen har så mange constraints. Jeg trykker lige igennem en gang. Og så flytter jeg lige den herover, så den ikke er forstyr. Sådan der. Det jeg så ved nu. Vi gør lige den lidt større, sådan der. Det jeg ved nu, det er at jeg vil teste om de nylig oprettede trykstænger, de også virker. Så jeg går op under Family Types. Jeg trykker under Slope 45. Trykker Apply. Og de virker fint. Jeg trykker 15. Apply. De virker lige så godt. Og igen returnerer til 25. Og trykker OK. Jeg trykker lige Modify eller Escape to gange. Eller genvejstasten MD. Og nu skal jeg i gang med at have tilføjet noget geometri til de her oprettet linjer. Så det jeg gør, jeg går under Create. Jeg vælger, at det skal være en Extrusion. Under Extrusion, der kan jeg vælge mine linjer her. Jeg kan vælge bunden,
og så til modsat side herover, kører op til hvor den skærer der, kører herned til, låser den fast der, kører derfra, låser den fast der, og husk at låse den, og derfra dertil, og igen husk at låse den. Jeg fik ikke lige låst den sidste, eller den første var det sådan set. Og måden jeg kan låse den fast, det er ved at gå op og vælge Align herop. Så kan jeg stille mig på den linje, som ikke er låst fast, og nu kan I se, det er en Sketch Line reference. Og det er jo ikke den, der skal låses fast først. Jeg skal have det, der skal være min host. Så jeg bruger Tab en gang, sådan her, og så får jeg det, der hedder referenceplan. Den klikker jeg på, og efter jeg så vælger den Sketch Line, jeg lige lavede, venstreklikker, og så fremkommer min hængelås. Når det er gjort, så trykker jeg Finish Edit Mode. Og nu har jeg min geometri her, der udgør min spærrefod. Jeg vælger at gå over min projektbrowser, og så vil jeg gerne se den i reference level. Og grund til, at jeg gerne vil se den i reference level, det er fordi, at jeg skal have sat en parameter på, som skal kunne styre bredden af mit spær. Så jeg går op under Align Dimensions, eller trykker D, tager fra den side til den side, kører eventuelt ud til siden, så den ikke er i vejen, trykker MD, markerer den her, går op under Label, Add Parameter, og så kan man kalde den for Truss Width, spær bredden, OK, husk at låse den, går ind i min Family Types, sætter den eventuelt til 45 for højvligt mål, Apply, hvorefter den virker, trykker OK, og nu er jeg sådan set klar til at returnere til Front, hvorefter jeg så kan lave resten af geometrien. Nu vil jeg have lavet mit spær hoved. Så det jeg gør, det er at jeg går op under Create. Jeg trykker Extrusion. Jeg vælger Pick Lines for at vælge den første linje her. Og så vælger jeg den og låser den fast. Det næste jeg gør, det er at jeg tager line herop. Og så tager jeg min center line og kører op sådan her. Og igen, jeg kan vælge at låse den fast. Det samme med den linje hernede. Der kan jeg vælge at tegne en linje, der kører herfra og lidt op, sådan der, og den låses fast, fordi det her ude, det er det, der er mit udhæng. Det næste jeg gør, det er, at jeg bruger genvejen TR for trim, og så trimmer jeg den linje med den der, hvorefter de bliver sammenføjet. Det næste jeg skal bruge, det er den, der hedder Offset, det er den her op, eller OF. Og jeg ønsker til at starte med at offsette den linje her med 200. Jeg vælger linjen, og efter den offsettes. Igen, jeg vælger TR for trim, TR. Trykker på den linje og den linje, og efter de låser sig fast. Gør det samme i modsat side. Sådan der. Og nu har jeg faktisk min spær hoved. Det jeg mangler, det er at jeg skal have koblet en dimension på her. Så jeg går op under Dimension, eller trykker DI, trykker derfra, derned til, sætter målet, trykker MD for at komme ud af kommandoen, markerer den, går op under Label og tilføjer en parameter. Og den her parameter her, den kunne vi kalde for Top Chord, og vi kan kalde den Width. Trykker OK. Husk at låse den. Eventuelt gå op under Family Types. Så har vi den, der hedder Top Chord Width. Eventuelt sæt den til 125. Apply. Hvorefter vores spærret nydeligt følger med. Og jeg trykker OK. Herefter går jeg op og trykker Finish Edit Mode. Og jeg har nu min spærrehoved. Det man skal være opmærksom på, det er, at vi ikke har sat en tykkelse på den endnu, men det venter vi jo med at gøre, indtil vi har oprettet de resterende af spærredelene her.
Det spærrehoved, jeg har her, der kunne jeg vælge at spejlvende det, men der vil kunne fremkomme fejl. Så det, jeg vil anbefale, det er, at man opretter det i modsat side på nøjagtig samme måde. Det vil sige Create, Extrusion, Pick Line, vælge den nederste linje, lås den fast. Herefter vælger jeg linjen her. Jeg tegner en linje for det stykke der, lås også den fast. Og jeg tegner en linje herude, og igen, længden er underordnet, og låser den fast. Jeg bruger trim for at føje disse to linjer sammen, og så bruger jeg OF for offset, og jeg vil offset med 200 til at starte med, og så trykker jeg der, og jeg trykker TR for trim, sådan, og gør det samme i modsat ende, hvorefter jeg går op og tilføjer en dimension, eventuelt med DI, sådan der, trykker MD for at komme ud af kommandoen, markerer min dimension, går op under label, og så tilføjer jeg den, der hedder Top Chord Width, sådan der, hvorefter den så justerer sig i forhold til den angivet dimension, som vores parameter havde. Herefter går jeg op under Modify Create Extrusion og trykker Finish Edit Mode. Nu har jeg min spærre hoveder på begge sider, og igen, jeg ønsker at teste den, så jeg går op under Family Types. Jeg vælger at markere mine grader her til, hvad skal vi vælge, 45, lad os prøve 25, og sige Apply. Og den fulgte med. Så gør vi det igen. Vi kan eventuelt prøve at vælge 50. Apply. Og jeg trykker det det forkerte sted. Det er da min slope, jeg skal ind og have fat i. Det er ikke min width. Den stiller vi lige til 45 igen. Så min slope, jeg skal have fat i, den stiller jeg lige til 45. Sådan er. Og jeg prøver lige at zoome ud en gang, så jeg kan se, hvad der sker. Det ser umiddelbart ud til, at det hele det kører godt med. Jeg går tilbage her og sætter min slope til 15 grader igen for at teste. Sådan er, der følger det fint med begge steder. Og jeg vælger at afslutte med at sætte den tilbage til 25 og trykke OK. Det næste, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have lavet mine trykstænger her. Og de bliver lavet på nøjagtig samme måde, som jeg lavede de to andre komponenter. Så jeg går op under Create. Jeg vælger Extrusion. Jeg vælger, at det skal være med Pick Line her. Så vælger jeg den her. Låser den fast. Jeg vælger den her. Og låser den fast. Det næste, jeg gør, det er, at jeg vælger Pick Line igen. Og så siger jeg, at den skal offsettes med 100. Så går jeg ned og vælger min referenceplan. Eller reference line der. Og jeg gør det modsat tid der. Derefter så skal jeg op og have fat i trim, og jeg trimmer dem sådan her, og jeg trimmer dem sådan her, tilsvarende ned i bunden, sådan her. Det næste jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have sat en mål på, som fortæller den, at den skal centreres omkring den her reference line. Og det gør jeg ved at gå op i dimension, sætter et mål herfra, dertil, herover til. Og så går jeg ned og siger equal. Så skal jeg have et mål herfra dertil. Og det mål, der skal jeg have tilføjet en parameter, så jeg trykker escape to gange, markerer den, går op under label og siger add parameter. Den her parameter kalder jeg for web width. Og det er en type, og jeg trykker OK. Og jeg låser den fast. Og så ønsker jeg at teste den ved at gå op i Family Types. Og så skal vi se Web Width. Vi kan prøve at sætte den til 100. Tryk Apply. Og den virker fint. Og tryk OK. Herefter trykker jeg Finish Edit Mode. Ctrl S for at gemme den en gang. Og så skal jeg lave det samme med de resterende tre. Det man skal være opmærksom på, det er, at hernede, der var der være vores trykstænger, de vil simpelthen krydse over hinanden. Og umiddelbart,
vil jeg ikke anbefale, at man begynder at sidde og lave et eller andet for at få det til at passe. Fordi vi skal antage, at det er spærreleverandøren, der dimensionerer og udformer spærret. Så dette spærre her, det er kun et visuelt redskab til anvendelse i vores BIM-modeller. Men som sagt, vi skal have lavet de resterende tre, så jeg går op under Create, Extrusion, igen, jeg vælger Pick Lines, vælger den her, jeg vælger den her, og jeg vælger den her. Så går jeg op og siger Offset med 100, der og der. Så vælger jeg Trim, TR, jeg trimmer den der med den. Og jeg siger unjoin, tager den her og den her, den og den, den og den og den og den. Når jeg har gjort det, går jeg op og tilføjer en dimension herfra, her, der, der, sætter den til equal og tilføjer en dimension herfra dertil, går, trykker MD, markerer den, og så vælger jeg den under label, der skulle hedde Web Width, sådan der, og jeg går op og trykker Finish Edit Mode, og så skete der et eller andet derop, så vi markerer den lige igen, vælger Extrusion, og så kigger jeg lige, hvad gik der galt herop, og det var simpelthen, at den linje her, den var ikke låst fast, så jeg siger Pick Lines, der, låser den fast, så vælger jeg trim den der med den der, den der med den der, escape to gange, vælger linjen herop, trykker delete, finish edit mode, sådan der. Nu gør jeg det samme på modsat side, create, extrusion, pick line, vælger den her, husker låsen, vælger den her og husker låsen. Så vælger jeg offset, og igen, vi kan bare vælge 50, da vi ved, at vores trykstænger skal være 100. Sådan og sådan her. Trykker trim. Sådan her. Og sådan her. Det vigtige med trim, det er, at man trykker på de sider, man ønsker at gemme. DI for dimension. Sætter til center, sådan her. Sætter equal til. Tilføjer en parameter til. MD. Markerer den. Går op under label. Tilføjer en parameter, der hedder web width. Og sådan her. Herefter kan jeg finish edit mode. Den sidste. Create. Extrusion. Pick lines. Den der. Husk at låse den. Den der, husk at låse den. Den der, husk at låse den. Vælger min offset til 50. Derovre, derovre. Så vælger jeg trim. Trimmer den der med den der. Og igen, unjoin elements. Den der, den der. Den der med den der. Herover til den der, og den der op til den der. For en god ordens skyld, så går jeg ind og trykker AL for align. Trykker på den der, og jeg kan ikke vælge linjen, og det betyder, at den er låst fast i forvejen. Og det var det, jeg lige skulle kontrollere. Herefter, så skal jeg have sat min dimension på, til at styre center-iden. Og derfra, dertil og der. Og det er en equal. Og en derfra, dertil. MD. Markerer den. Tilføje web width. Sådan der. Gå op under modify create extrusion. Og så sige finish edit mode. Sådan der. Det jeg så skal nu, det er, at jeg skal lige gennem en gang Ctrl S. Og så skal jeg prøve at se den i 3D. Nu ved jeg, at
min spærfod hernede, den har de korrekte dimensioner. Jeg trykker lige TL for at gøre linjerne tynde. Så det jeg kan gøre, det er at jeg kan trykke Align. Så kan jeg markere bagsiden af min spærfod. Og så kan jeg markere det andet objekt der, og så låse den fast. Og det vil sige, at hver evig eneste gang, at jeg ændrer målet på min spærfod, så vil den her automatisk følge med, da den er låst fast med. Men i stedet for at skulle trykke her hele tiden og lave hver evig eneste, så kan man lige slå Multiple Alignment på her. Og så kan jeg trykke på den her. Og igen, så kan jeg trykke på flere. Og så låse den fast i forhold til min spærfod. Sådan. Når vi har gjort det, så kan vi trykke MD, og vi kan trykke Finish Edit Mode, skulle jeg sige. Vi trykker gem herop, og nu er vi klar til at indlæse den i et projekt. Måden man indlæser det i et projekt, det er op under fanebladet. Ja, vi prøver lige at køre den her. Jeg gemmer den her en gang. Jeg går ind og åbner et projekt. Sådan her. Hvis jeg skal have indlæst et spær i mit projekt, så kan jeg gå op under Architecture, under, ja, det er mig der røvler, under Structure, under Beam, og så kunne jeg faktisk finde mit spær ved at load Family. Og i det tilfælde her, der ligger det på skrivebordet. Jeg går ned og finder den her, og det er vigtigt, at man altid husker at tage den uden løbenummeret efterfølgende, da det er backups, og vælger åben. Og så er mit spær inde, og ved at bruge mellemrumstasten, så kan jeg dreje mit spær. Og nu kan I placere jeres spær og sætte de korrekte mål ind, så det passer med jeres projekt. Og så har I et fint lille spær. Nu fik jeg placeret det forkert. Det ligger hernede. Trækker vi lige ud. Sådan her, så har man et spær. Og igen, det spær her, det er styret med forskellige parametre. Så hvis jeg går ind i Properties, lad mig se, det skulle nok ikke ligge i min kælderplan. Så ligger det i min tagplan. Første salgsplan. Det skal I nok lige være opmærksom på, når I indsætter det her beam. Hvilket niveau er det, vi skal sætte den ind i? Det er vores tagplan. Sådan der. Og så kan man rykke den på plads, hvor den nu skulle være henne. Det var lidt omkring spæret og måden man kunne oprette det på. Og som sagt, ved at markere spæret, der har vi jo en masse parametre, og hvis vi går ind og editerer spæret, så har vi alle vores opsætninger, som vi lige oprettet i familien. Det var det hele omkring spær. Jeg håber, I kan bruge det til noget.